synes du, hun skal være, når hun bliver stor? Mannequin eller fotomodel? Forløbig skal hun have sin første tand. Hun har evner for begge dele. I morges strakte hun det ene ben lige i vejret, begge arme op over hovedet og blinkede og smilede koket til mig. Hvad skal det blive til, når hun ovenkøbet giver den en tand til? Nu kan de kalde mig åndssvær en gang til, hvis de tror, jeg finder med, de hiver mig herovre midt om natten. Jamen god, hun selvstiller den anden, men det måde er på den måde. Det lille gris, hva'? Ja. Ja, hvad tror du, mor ville sige, hvis far sådan lå og tissede i bukserne, hva'? Sådan noget, det kan man ikke, hvis man vil have ord for at være en virkelig fin dame. Hæ? Hvad siger du? Hvad? Så ikke bande. Så får du klaps bag i. Sådan, der kan sætte sig, hvad du var på. Du har alt for travlt med at vokse op i store. Hvorfor kan du ikke bare blive her hos mor? Vi skal lege sammen, vi to, med alt, hvad du kan lide. Skille alting ad og se, hvad der er inde i. Du er min gevinst i det store lotteri. Du er den dejligste i verden.